Automation Lab er et vidensbaseret hus, hvor vi arbejder med automation. Og som navnet siger, Automation Lab, så er det fordi vi arbejder udviklingsorienteret med tingene, lidt laboratorieagtigt. Går ind og laver de løsninger, som en virksomhed måske ikke har ressourcer til eller viden til, hvor vi som maskinmester og ingeniører har den erfaring og viden, der skal til at knække en bestemt nød for at få nogle maskiner til at tale sammen på den rigtige måde eller generere den rigtige brugerflade. Ja, automation er en meget bred ting. Det kan jo være en voldsomt kompliceret maskine som en boreplatform eller et containerskib, eller det kan være et varmegenvindingsanlæg på et hospital. Automation Lab har 3 produktgrupper, som vi baserer vores virksomhed på. Og den ene, den kalder vi Hosted Research and Development, hvor vi jo hoster folks udviklingsprojekter. Enten kommer kunden herned med et projekt, og vi laver det færdigt, eller vi laver det i et samarbejde med kundens teknikere. Så har vi et andet ben, som vi også hviler på i vores produktgrupper, og den kalder vi Solutions. Der er jo en del kunder, der vil have nøglefærdige løsninger. Og det gør vi også, men vi entrerer som underleverandører med tavlebygning og installation og leverer dermed en færdig løsning. Den tredje produktgruppe, vi har, er uddannelse, education kalder vi den, hvor vi bredt inden for automation tilbyder kurser i PLC-styring, brugerflader, SCADA-systemer osv. Det vi kan tilbyde til vores kunder, når de kommer her med et projekt, som vi udvikler på, det er jo selvfølgelig vores viden og vores proceskendskab, men det er også den der gejst og interesse for automation, vi har, som gør, at vi er ude i alle krogene og kan virkelig højne deres produkt og give det en bedre salgsbarhed og dermed en bedre bundlinje og måske også længere levetid for deres produkter. Det er en af vores spidskompetencer hernede, at vi kan få tingene til at fungere.